Nu skal vi se på påvisning af proteiner, og jeg har fundet to proteinkilder til os i dag, som vi skal kigge på. Det er en sojabønne og en god dansk proteinkilde, grønne ærter. Man kan sige meget om proteinkilder. Hvis vi skal se på de her to proteinkilder, så vil jeg helt klart foretrække ærten frem for sojabønnen. Det er der flere grunde til. Ser vi på de dyrkningsmæssige forhold, så kan man sige, at sojabønnen den er sprøjtet i bevidstløshed, eller til bevidstløshed. Man sprøjter med meget store mængder af Roundup for at holde ukrudt væk fra sojabønnemarkerne. Derudover så har man et stort forbrug af insektsprøjtemidler også for at holde de her sojabønner fri for insekter. Derudover så bliver de ikke produceret under danske forhold, men de bliver altid produceret for eksempel i Sydamerika, i hvert fald eksotiske lande, hvor man kan sige, at der er en lang transportvej til Danmark. Det vil sige, at alt andet lige, hvis vi skal snakke bæredygtighed, så har vi i sojabønnen et meget, meget højere CO2-aftryk, end vi har i den dansk producerede ærte, som er produceret lige her uden for døren. Ærter bliver produceret under helt andre forhold. Det kan godt være, at de bliver sprøjtet for at undgå orm i ærterne også. Det gør de helt sikkert, medmindre de er dyrket økologisk. Men forbruget af sprøjtemidler til produktion af ærter er væsentligt mindre. Og så kan man sige, at det, at man ikke skal have den lange transportvej på proteinkilden også, det gør, at den alt andet lige er mere bæredygtig. Derudover så vil det være sådan, at der er rigtig mange mennesker, som akkurat ligesom andre dyr, ikke rigtig kan tåle sojaprotein. Man får simpelthen dårlig mave af det. Hvis man giver grisene for meget sojaprotein, så får de simpelthen diarré. Og det samme gør mange mennesker. Og det er simpelthen fordi, vi ikke kan nedbryde proteinet ordentligt i vores mavetarmsystem. Så der er mange gode grunde til at fravælge den her som proteinkilde. Alligevel så ser vi den ene gang efter den anden. For eksempel i sådan en gang vegansk fars wannabe. Det har ikke noget med fars at gøre, men det vil gerne ligne fars. Og den er blandt andet produceret på sojabønnen. Det er selvfølgelig den samme historie med bæredygtighed og så videre, ikke også? Så væk med den der. Men vi vil gerne kigge på proteinindholdet i de her to proteinkilder. Så det første jeg gør, det er, at jeg vejer 5 gram op af hver, og så vil jeg gerne lige have den most, sådan at jeg får noget fint most. Og det vil jeg, fordi at det jeg egentlig skal påvise, det er peptidbindinger imellem aminosyrerne. Så det vil sige, det er egentlig ikke proteinet som sådan, jeg går ind og påviser, men det er de bindinger, der er imellem de enkelte aminosyrer, som vi kalder peptidbindinger. Og det er dem, jeg kan få til at reagere med min kobbersulfat nu her lige om lidt. Og jeg skal simpelthen lige have det findelt så meget som overhovedet muligt. Så har jeg fået fint delt ærter og sojabønner, og nu hælder jeg så en lille smule natriumhydroxid på, og det er for at få frigivet de her peptidbindinger.
Så nu har vores mos stået og trukket nogle minutter. Så fisker jeg 3 ml op af min proteinopløsning. Det var 2. Og 3. Så tager vi sojabønneopløsningen. Halvanden. Og 3. Og så skal jeg lige have lidt kobbersulfat i. Og hvis der er protein i, så får jeg en violet farvning. Jeg kommer 4 dråber i. Og det gør jeg også i den anden her. Sådan. Og så ryster vi lige her en gang. Og vi kan se, at der er forskel på farven, men det er også 2 forskellige proteiner. Så mængden af protein i de 2 proteinkilder er forskellig. Hvis jeg kigger på ærterne, så stod der på varedeklarationen, at der var ca. 4% protein i, og hvis jeg kiggede på varedeklarationen for sojabønnen, så stod der, at der var 9% protein i. Så der er altså forskel på proteinindholdet. Vi kan se, at de bliver begge 2 violet, men altså en forskellig nuance af violet. Og det må vi antage, at det er simpelthen fordi, at der er forskellige proteinindhold i.